I den her video vil jeg vise dig, hvordan du kan dele en undersøgelses resultater, når din undersøgelse er udgivet, i gang eller afsluttet. Jeg vil vise dig på den her undersøgelse, jeg har her, hvordan man deler hele undersøgelsen, eller man deler en enkelt deltagergruppe. Det man gør, det er, at man går ind på sin undersøgelse, og så går man til fanen deling. På fanen deling har man to muligheder. Man kan enten dele hele undersøgelsen, eller man kan dele deltagergrupper. Jeg starter med at vise, hvordan man deler på undersøgelsesniveau. På fanen undersøgelse har man mulighed for at oprette samme deling til flere brugere. Det betyder, at du kan oprette flere delinger til flere forskellige personer på samme tid. Først skal du vælge, hvilke adgange brugerne, du vil dele med, skal have. Skal brugeren kunne åbne og lukke undersøgelser, skal du vælge den. Skal brugeren kunne dele undersøgelser med andre, skal du vælge den mulighed. Og har du brug for, at brugeren skal kunne hente engangsnøgler for alle deltagergrupper, kan du også vælge det. Under resultater skal du vælge, hvilke adgange brugerne skal have i forhold til resultater. Du kan vælge, om brugeren ingen resultater skal have, om brugeren kun skal have statistiske resultater, eller om brugerne kan få adgang til alle resultaterne, også elevernes besvarelser, ved at vælge detalje. Jeg vælger detalje, fordi mine brugere må gerne få adgang til elevernes besvarelser. Så skal jeg gå videre, og her der skal jeg så søge de brugere frem, som jeg gerne vil dele med. Så vælger jeg Pia, og jeg vil også vælge en bruger mere. Og her vælger jeg Thea. Og nu har jeg begge mine to kollegaer her, som jeg gerne vil dele med. Og så trykker jeg igennem. Så nu har Pia og Thea den samme deling på undersøgelsesniveau. Hvis jeg gerne vil dele en specifik deltagergruppe med en bestemt person, så kan jeg også gøre det. I en undersøgelse som den, vi har her, hvor vi har mange deltagergrupper, kan det være, at man har brug for at dele en bestemt deltagergruppe med en bestemt person, f.eks. klassens klasselærer, og det kan man gøre ved at gå til deltagergrupper. På deltagergrupper har man to muligheder. Man kan enten oprette samme deling til flere brugere, som vi også så lige før, men kun på deltagergruppeniveau. Man kan også oprette samme deling, men til flere grupper. Altså oprette den samme deling til en person, f.eks. til en kollega, men til flere deltagergrupper ad gangen. Jeg vil starte med den første herovre. Herinde der skal jeg, ligesom vi så før, vælge hvad det er, brugeren skal kunne. Brugeren må gerne hente nøgler, og brugeren må gerne åbne og lukke deltagergruppen. Og fordi det her er klassens klasselærer, vælger jeg, at personen selvfølgelig gerne må se klassens detaljer. Og her er der så første A. Vi vil gerne dele første A med første A's klasselærer. Så trykker jeg en liste. Og her skal jeg ligesom før søge den kollega frem, som jeg gerne vil dele med. Det er Ida, der er klasselærer i første A, så derfor deler jeg første A's resultater med Ida. Sådan, og så trykker jeg igennem. Nu har Ida adgang til første A, men ikke til de andre klasser. På samme måde kan man også oprette en deling til flere forskellige klasser, hvis man har en kollega, som varetager arbejdet med flere forskellige klasser. Det gør jeg ved at vælge funktionen herover. Det jeg gør, det er, at jeg skal først beslutte, hvad det er, jeg vil dele, ligesom før. Og brugeren må gerne begge dele, og jeg vælger også detaljer hernede. Trykker jeg næste. Så vælger jeg alle de klasser, som min kollega skal have adgang til. Og her er det en kollega, jeg har, der har adgang til både 4. Der skal have adgang til både 4. og 5. Så søger jeg her Christian. Men Christian skal også have
adgang til 5. A. Sådan. Og så trykker jeg igennem. Så nu har Christian adgang til både 5. A og 4. B. Det var det, jeg gerne ville vise jer om deling. Hvis I har spørgsmål eller kommentarer til videoen, er I meget velkommen til at kontakte os, eller til at skrive i kommentarfeltet under videoen. God fornøjelse!